Hvad om jeg fortalte dig, at Jesus udførte et af sine største mirakler uden engang at være til stede? Uden at røre ved den syge, uden at se ham, uden at ytre et eneste bønnens ord over ham. Forestil dig et øjeblik scenen, jeg nu skal dele med dig. En mægtig mand, vant til at give ordre og blive adlydt, befinder sig fuldstændig magtesløs i møde med en situation, som al hans jordiske magt ikke kan løse. Hans tjener, en person han elsker dybt, er døende. Og det er ingenting, han kan gøre for at redde det dyrebare livet. Denne manden var en romersk høvedsmand, en respekteret og frygtet militær autoritet. Han kommanderede 100 soldater, havde politisk indflydelse, rigdom og social status. Men i det øjeblikket viste al hans jordiske autoritet sig at være fuldstændig nytteløs. Døden respekterede ikke hans rang, bødede sig ikke for hans medaljer og rykkede ikke for hans trusler. Og det var netop i dette øjeblikket af total sårbarhed, at noget ekstraordinært skete. Har du nogen gang følt det slik? Fuldstændig magtesløs i møde med en situation, som er uden for din kontrol. Kanskje det er sygdom i familien, et økonomisk problem, som virker uløseligt. Et forhold, som smuldrer op foran øjnene dine, eller den smerten i sjælen, som ingen helt kan forstå. Øjeblik, hvor al vores styrke, vor intelligens, hvor ressourcer virker for små til at løse det, vi står overfor. Høvedsmanden kendte denne følelsen godt, men han gjorde noget, som for altid skulle ændre vor forståelse af tro, guddommelig autoritet og hvordan Gud handler i vores liv. Han bestemte sig for at opsøge Jesus. Ikke fordi han havde set mesteren udføre mirakler tidligere, ikke fordi nogen havde garanteret ham, at det ville fungere, men fordi noget inde i ham genkendte en autoritet, ulig alt han nogensinde havde oplevet. Og her kommer detaljen, som kan ændre hele dit perspektiv på bøn, tro og hvordan Gud svarer på vores råb. Da høvedsmandens venner kom til Jesus med den desperate bønnen fra en mand, som elskede sin tjener, var Jesus umiddelbart villig til at dra hjem til ham. Se for dig scenen. Mesteren går gennem de støvede gatene, omgivet af discipline, på vej for at udføre nok et mirakel. Men så skete noget helt uventet. Da Jesus nærmede sig huset, kom andre venner af høvedsmanden ham i møde med en besked, som ville forbløffe alle. Høvedsmanden havde sendt bud og sagt: Herre, gør dig ikke umage, for jeg er ikke værdig til, at du går ind under mit tak. Derfor anså jeg mig heller ikke værdig til at komme til dig selv. Men sig bare et ord, så vil tjeneren min blive helbredet. Kender du tyngden i denne udtalelsen? En mand vant til at modtage æresbevisninger, og blive behandlet med ærbødighed og respekt, anså sig selv uværdig til at tage imod Jesus i sit hjem. Men det stoppede ikke der. Han fortsatte sin melding med ord, som skulle afsløre hemmeligheden bag en ekstraordinær tro. For også jeg er en mand, som står under autoritet og har soldater under mig. Siger jeg til den ene: gå, så går han, og til en anden: kom, så kommer han, og til min tjener: gør dette, så gør han det. Med disse få ordene viste høvedsmanden en forståelse for åndelig autoritet, som mange af os fremdeles slitter med at fatte. Han anerkendte, at Jesus opererede under en højere autoritet, akkurat som han selv opererede under Romerrigets autoritet. Men mens hans autoritet var begrænset til soldater og tjenere, strakte Jesu autoritet sig over selve livet og døden, over sygdommer og stormer, over det synlige og det usynlige. Og det var netop i dette øjeblikket, Jesus gjorde noget, vi sjældent ser i evangelierne. Han undrede sig. Bibelteksten siger tydeligt, at Jesus blev forundret over mandens tro. Kan du forestille dig det? Guds egen søn, som kendte hjertene til alle mennesker, blev imponeret over dybden i troen til en romersk soldat. Og da han snudede sig mod folkemængden, som fulgte ham, kom han med en erklæring, som skulle give genklang gennem århundrederne. Jeg siger dere, ikke engang i Israel har jeg fundet så stor en tro. Tænk på omfanget af denne påstand. Jesus havde vokset op i Israel, havde tjent blandt Guds udvalgte folk, havde undervist i synagogerne og snakket med de skriftlærde. Men det var hos en romersk høvedsmand, en hedning, en som ikke tilhørte pagtens folk, at han fandt det stærkeste udtrykket for tro, han nogensinde havde været vidne til. Og så skete miraklet. Uden at røre ved den syge tjeneren, uden at se ham, uden at udtale en specifik bøn over ham, sagde Jesus bare de ordene høvedsmanden havde bedt om. Og i nøjagtigt det øjeblikket ordene forlod mesterens læber, mange kilometer una, rejste en døende mand sig, fuldstændig helbredet.
Da vennerne kom tilbage til høvedsmandens hus, fandt de tjeneren helt frisk, som om han aldrig havde været syg. Jesu ord havde krydset afstanden, overvundet tiden, besejret døden. Det var ingen håndspålæggelse, ingen salvelsesolie, ingen komplicerede ritualer. Bare et ord, udtalt med absolut autoritet. Men her er det, jeg vil du skal forstå på et dybt plan. Dette miraklet handlede ikke bare om fysisk helbredelse. Det handlede om åbenbaringen af en åndelig sandhed, som fuldstændig kan forvandle dit bønneliv og din forståelse af, hvordan Gud handler til din fordel. Høvedsmanden forstod noget mange af os fortsat lærer, at fysisk nærvær ikke er nødvendigt for, at Guds kraft skal manifestere sig. Hvor mange gange har du følt dig langt borte fra Gud? Hvor mange gange har du troet, at han var for langt unna til at høre bønnene dine, til at bry sig om dine behov, til at gribe ind i din situation? Kanskje du har tænkt, at du måtte være på et bestemt sted, i en kirke, i et specielt øjeblik, for at Gud skulle kunne nå dig. Eller kanskje du har troet, at troen din ikke var stærk nok, at du ikke var værdig nok, at syndene dine havde skabt en uoverstigelig afstand mellem dig og skaberen. Miraklet med høvedsmanden river ned alle disse barriererne. Det viser os, at Gud ikke er begrænset af geografi, tid, omstændigheder eller engang vor egen opfatning af værdighed. Hans autoritet overskrider alle menneskelige begrænsninger. Akkurat som Jesus helbredede på afstand den dagen, fortsætter han at handle i situationer, som virker umulige, på steder, som virker utilgængelige, og i hjerter, som føler sig glemt. Tænk på alle gangene, du har bedt for nogen, som var langt borte. Kanskje en søn eller datter, som bor i en anden by. Et familiemedlem, som er indlagt på et sygehus langt unna. En ven, som har flyttet til et andet land. Kanskje du har luret på, om bønnerne dine virkelig når frem til disse menneskene, om de har nogen magt til at gøre en forskel i livene deres. Miraklet, vi udforsker i dag, giver os et klart og trøstende svar. Afstand er ingen hindring for Guds kraft. Men det findes en anden dyb lærdom i denne historien, som berører selve kernen i vor åndelige erfaring. Høvedsmanden viste en ekstraordinær ydmyghed. Selvom han var en respekteret autoritet, selvom han havde ret til at kræve, at Jesus kom hjem til ham, anså han sig selv uværdig for den æren. Og paradoksalt nok var det netop denne ydmygheden, som demonstrerede storheden i hans tro. Vi lever i en tid, der vi opfordres til at kræve vores rettigheder, og kæmpe for vores plads, og ikke acceptere mindre, end vi fortjener. Og selvom det er værdigt i at kende sin værdi, og ikke acceptere uretfærdighed, opererer det en anden dynamik i det åndelige riket. Sand tro manifesterer sig ikke i krav, men i ydmyghed. Ikke i at forlange, men i tillidsfuld overgivelse. Høvedsmanden kunne have insisteret på, at Jesus skulle komme hjem til ham. Trods alt var han en vigtig, indflydelsesrig og respekteret person i samfundet. Men han forstod noget, som går ud over social protokol, at Jesus' storhed ikke trængte at blive valideret af hans fysiske tilstedeværelse i hans hus. Mesterens ord var nok. Hans autoritet overgik ethvert behov for fysisk nærhed. Og her er en sandhed, som kan revolutionere dit bønneliv. Du trænger ikke at overbevise Gud om alvoret i din situation gennem lange bønner, ekstremt faste eller komplicerede bordsøvelser. Som høvedsmanden kan du ganske enkelt anerkende Jesu autoritet og stole på, at hans ord er nok til at forvandle enhver omstændighed. Dette betyder ikke, at bøn, faste og åndelige discipliner ikke er vigtige. De er fundamentale for vor vækst og intimitet med Gud. Men det høvedsmanden lærer os, er, at effektiviteten af vor tro ikke afhænger af kompleksiteten i vores ritualer, men af oprigtigheden i vor anerkendelse af guddommelig autoritet. Forestil dig, hvordan det må have været for høvedsmanden at rejse hjem den dagen, uden at vide, om miraklet havde sket endnu. Han havde vist en ekstraordinær tro, men havde endnu ikke set resultatet. Det var det rummet mellem ordet udtalt af Jesus og bekræftelsen på miraklet. Et rum, vi alle kender godt. Rummet for tillidsfuld venting. Hvor mange gange har du befundet dig i det rummet? Du har bedt, overgivet situationen din til Gud, udtøvet din tro, men har endnu ikke set svaret. Du er i perioden mellem amen i bønnen din og manifestationen af miraklet. Det er et ubehageligt sted. Et sted, der tvivlen prøver at viske løgner om effektiviteten af din tro, om Guds omsorg, om du i det hele taget blev hørt. Høvedsmanden lærer os, hvordan vi skal navigere i dette rummet. Han sendte ikke flere budbringere til Jesus for at spørge, om miraklet virkelig kom til at ske.
Han løb ikke hjem for at tjekke, om tjeneren var bedre. Han bare stolte. Han hvilte i autoriteten til ordet, som var blidt udtalt. Og det var netop denne urokkelige tilliden, Jesus anerkendte som en ekstraordinær tro. Kanskje du er på akkurat det sted i dag. Du har bedt, du har troet, du har lagt situationen din i Guds hænder, men du har endnu ikke set den forvandlingen, du længter efter. Lad historien om høvedsmanden være en balsam for din trætte sjæl. En påmindelse om, at Gud arbejder selv, når du ikke ser det. Selv når det virker, som om ingenting sker. Ordet Jesus udtalte den dagen har ikke mistet sin kraft. Autoriteten, som helbredet høvedsmandens tjener på afstand, er den samme autoriteten, som er tilgængelig for dig i dag. Uanset hvor langt borte du føler dig fra Gud, uanset hvor umulig situationen din virker, uanset hvor mange gange du har prøvet at mislyktes. Afstand er ingen hindring for Guds kærlighed. Umulighed er ingen grænse for hans magt. Din opfatning af uværdighed reducerer ikke hans nåde. Som høvedsmanden kan du komme frem for Jesus i dag og anerkende hans absolute autoritet over dit liv, dine omstændigheder, din frygt og dine bekymringer. Du kan sige med tillid: Herre, jeg anerkender, at du har autoritet over denne situation. Jeg stoler på dit ord. Jeg hviler i din magt. Tal, og det vil ske. Og akkurat som det skete med høvedsmanden, kan din enkle og tillidsfulde tro berøre Guds hjerte på en måde, som overrasker selv himlen. For i Guds rige er det ikke de store ritualene, som imponerer. Det er ikke de veltalende bønnene, som flytter fjeld. Det er ikke de langvarige fastene, som åbner himlen. Det er den enkle, ydmyge og tillidsfulde troen fra et hjerte, som anerkender Jesu absolute autoritet over alle ting. Jeg vil gerne tage en lille pause i samtalen, hvor bare et øjeblik. Hvis dette budskabet har rørt ved hjertet dit og givet mening for dig, inviterer jeg dig til at like igen en like. Det er en enkelt gæst, men det hjælper os enormt med at nå ud til flere mennesker, som, akkurat som dig, trænger et ord af håb. Og hvis du endnu ikke er en del af fællesskabet vort, kan du abonnere på kanalen og slå på varslet for ikke at gå glip af de næste videoer. Mere end det giver jeg dig en speciel invitation. Tænk på nogen, du er glad i, som går gennem en tid med smerte eller usikkerhed. Del denne videoen med den personen. Det kan være håbets frø, som hun eller han trænger for at blomstre. Og til slut, brug kommentarfeltet til at fortælle mig, hvad du følte. Jeg vil vældig gerne høre din erfaring, og hvordan dette budskabet berørte din sjæl. Din kommentar er en vigtig del af vores rejse sammen. Denne forståelsen af Jesu autoritet forbereder os på en endda dybere refleksion over, hvad det vil sige at have sand tro. For troen til høvedsmanden var ikke baseret på, hvad han kunne se eller tage på, men på, hvad han kunne anerkende og stole på. Og det er netop denne kvaliteten af tro, vi trænger at udvikle for at møde udfordringene i det moderne liv. For at overvinde hindringer, som virker uoverstigelige. Og for at finde fred midt i stormene, som uundgåeligt kommer på vores rejse. Sand tro er ikke noget, vi kan tage på med hænderne eller måle med videnskabelige instrumenter. Den er som luften, vi puster, usynlig, men absolut afgørende for livet. Og det var netop denne forståelsen, som gjorde høvedsmanden til en ekstraordinær mand i Jesu øjne. Han forstod, at troen strækker sig langt utover det, vores sanser kan fange op. Tænk på, hvor mange gange i livet du har måttet stole på noget, du ikke kunne se. Når du slår på lysbryteren, stoler du på, at elektriciteten vil tænde lampen, selv om du ikke ser strømmen, som løber gennem ledningerne. Når du tager en medicin, stoler du på, at de kemiske komponenterne vil virke i kroppen din, selv om du ikke ser denne processen ske. Når du planter et frø i jorden, stoler du på, at det vil spire og vokse, selv om du ikke ser røttene, som dannes i jordens mørke. Åndelig tro fungerer på en lignende måde, men i en endda dybere dimension. Høvedsmanden forstod, at han ikke trængte at se Jesus røre ved tjeneren, for at helbredelsen skulle ske. Han trængte ikke at være vidne til det nøjagtige øjeblikket for miraklet for at stole på, at det ville blive virkelighed. Hans tro var forankret ikke i det, han kunne sanse, men i det, han anerkendte med hjertet. Jesu absolute autoritet over enhver situation. Dette fører os til en dyb refleksion over vores egen trosrejse. Hvor mange gange har du tvivlt på Gud, bare fordi du ikke kunne se hans hånd i aktion i livet dit? Hvor mange nætter har du ligget vågen, bekymret for situationer uden for din kontrol, og glemt, at den samme Gud, som helbredet på afstand, fortsætter at arbejde for dig, selv når du ikke mærker det?
Vi lever i en kultur, som værdsætter umiddelbare bevis. Øjeblikkelige resultater. Håndfaste bevis. Vi vil se for at tro. Tag på for at stole. Bevise for at acceptere. Men det åndelige riget opererer efter andre principper. Der er det nødvendigt at tro for at se. Stole for at måtte. Acceptere for at bevise. Høvedsmanden var en mand vant til bevis. Som militærofficer håndterede han konkrete fakta, praktiske strategier, målbare resultater. Men da det gjaldt tjenerens liv, overskred han denne begrænsede mentaliteten og omfavnede en højere måde at forstå virkeligheden på. Han anerkendte, at det findes kræfter i sving utover det, hvor rationelle fornuft kan forklare. Og her er noget fascinerende med hans historie. Han viste en ekstraordinær ydmyghed. Forestil dig en mand vant til at blive æret, tjent, adlydt, som erklærer sig uværdig til at modtage Jesus i sit hus. Dette var ikke en falsk eller protokollær ydmyghed. Det var den genuine anerkendelsen af, at han stod over for en autoritet, som overgik alt, han nogensinde havde mødt. Sand ydmyghed gør os ikke mindre. Den løfter os op. Når vi anerkender vores afhængighed af Gud, når vi indrømmer vort behov for hans indgriben, når vi stiller os i positionen til en, som trænger hjælp, ydmyger vi os ikke i ordets negative forstand. Vi justerer os efter den åndelige virkeligheden og anerkender, at det findes en større magt, som arbejder for os. Tænk på et øjeblik i livet dit, da du følte dig fuldstændig magtesløs i møde med en situation. Kanskje var det, da du fik en skræmmende medicinsk diagnose, da du mistede en job, du anså som tryg, da et vigtigt forhold tog slut, eller da du stod over for en regning, du ikke kunne betale. I de øjeblikkene viste al din selvtilstrækkelighed sig at være utilstrækkelig. Al din selvtillid afslørte sig som begrænset. Det var i et slikt øjeblik, høvedsmanden befandt sig. Hans tjener, en person han havde ægte hengivenhed for, var døende. Al hans militære magt, al hans politiske indflydelse, alle hans økonomiske ressourcer kunne ikke stoppe den ødelæggende sygdom. Og det var netop i denne tilstand af sårbarhed, at han viste den største troen, Jesus nogensinde havde været vidne til. Dette lærer os noget revolutionerende om, hvordan Gud ser på vores kriser. I øjeblikkene, vi føler os svagest, mest redde, mest desperate, kan være netop de muligheder, Gud venter på for at demonstrere sin magt i vores liv. Ikke fordi han glæder sig over vores lidelse, men fordi det er i disse øjeblikkene, hvor prætension om selvtilstrækkelighed endelig brydes, og vi bliver modtagelige for hans overnaturlige handling. Høvedsmanden forstod noget mange af os fortsat lærer, at at bekende vort behov ikke er et tegn på svaghed, men på visdom. At anerkende, at vi trænger guddommelig hjælp, er ikke at indrømme nederlag, men at demonstrere åndelig modenhed. At søge Guds indgriben er ikke et bevis på manglende evne, men et bevis på, at vi forstår, hvordan det åndelige riget fungerer. Og læg mærke til, hvordan Jesus reagerede på denne mandens tro. Han undrede sig. Bibelteksten bruger et ord, som indikerer beundrende overraskelse, positiv forbavselse. Jesus, som kendte hjertene til alle mennesker, som vidste nøjagtigt, hvad hver enkelt tænkte og følte, blev genuint imponeret over dybden i høvedsmandens tro. Dette betyder, at vores tro kan påvirke selve Guds hjerte. Når vi virkelig stoler på hans autoritet, når vi genuint hviler i hans løfter, når vi overgiver os fuldstændig til hans omsorg, bevæger noget sig i det åndelige. Vi modtager ikke bare hjælp, vi berører hjertet til universets skaber. Men lad os gå dybere ind i et specifikt aspekt af denne historien, som kan fuldstændig forvandle din forståelse af forbøn. Høvedsmanden bad ikke for sig selv. Han gik i forbøn for en anden person. Tjeneren hans var ikke bare en ansat. Han var nogen, han genuint brydede sig om. Teksten antyder, at denne person var værdifuld for ham, kær for hans hjerte. Hvor mange gange har du fundet dig selv i bøn for nogen, du elsker? Et barn, som går gennem vanskeligheder. En ægtefælle, som møter udfordringer på jobben. En ven, som har modtaget dårlige nyheder. En slægtning, som kæmper mod en sygdom. I slike øjeblik kan du føle dig begrænset af fysisk afstand. Frustreret over at ikke kunne gøre mere. Magtesløs til at løse situationen direkte for den, du er glad i. Historien om høvedsmanden minder os om, at forbøn overskrider alle disse begrænsningerne. Når du beder for nogen, spiller det ingen rolle, hvor den personen er, hvor kompleks situationen er, eller hvor længe det er, siden du havde direkte kontakt. Bønnen din når frem gennem dimensioner, hvor sanser ikke kan opfatte, men som er absolut reelle i det åndelige riget.
Dette fører os til en endnu dybere refleksion over næstekærlighed. Høvedsmanden elskede sin tjener. Det var ikke bare et spørgsmål om at miste kvalificeret arbejdskraft eller at møde praktiske ulemper. Det var ægte hengivenhed, reel bekymring, sand smerte i møde med muligheden for tab. Og det var netop denne kærligheden, som motiverede ham til at bryde sociale protokoller og søge hjælp fra en ukonventionel kilde og udøve en tro, som gik ud over alt han havde oplevet tidligere. Sand kærlighed tager os ud over vores komfortzoner. Når vi virkelig bryder os om nogen, er vi i stand til ekstraordinære handlinger, uventede ofre, troshandlinger, som overrasker selv os selv. Høvedsmanden opdagede en dimension af tro, han kanskje ikke engang vidste, at han havde, ret og slet, fordi kærligheden til tjeneren motiverede ham til at søge muligheder, som lå uden for hans tidligere erfaring. Og her er en sandhed, som kan revolutionere dine relationer. Når du genuint beder for nogen, vokser din egen tro. Når du går i forbøn med oprigtig kærlighed, udvides din egen forståelse af Guds magt. Når du stiller dig i forbederens sted, opdager du dimensioner af det åndelige livet, som kanskje ville forblive skjult, om du bare bag for dine egne behov. Men det er et andet aspekt ved denne historien, som berører noget vældig dybt i den menneskelige erfaring. Spørgsmålet om tillid i usikre tider. Høvedsmanden måtte stole på Jesu ord, uden at have garantier for, hvordan eller når miraklet ville ske. Han modtog ingen detaljeret tidsplan, fik ingen trinvis plan, blev ikke informeret om metoderne, som skulle bruges. Han bare stolte. Vi lever i en tid, hvor vi har tilgang til information om næsten alt. Vi kan søge efter medicinske symptomer på internet, følge vejrmeldinger i sandtid, modtage øjeblikkelige opdateringer om situationer på den andre side af kloden. Denne tilgængelighed af information, selvom den er værdifuld på mange måder, kan skabe en forventning i os om, at vi altid vil vide, hvordan ting vil ske, når de vil løse sig, og med hvilke metoder. Men det åndelige riget fungerer ikke slik. Gud skylder os ingen detaljerede forklaringer på sine metoder. Vi er ikke konsulenter, som må godkende hans planer, før han udfører dem. Vi er ikke vejledere, som må følge hvert trin i processen. Vi er elskede barn, som må lære at stole på faderens kærlighed og visdom, selv når vi ikke fuldt ud forstår hans vejer. Høvedsmanden lærte denne lektionen på en praktisk måde. Han stolte uden at have alle svarene. Han hvilte uden at kende alle detaljerne. Han overgav situationen uden at beholde kontrollen over processen. Og det var netop denne holdningen af moden tillid, som Jesus anerkendte som en ekstraordinær tro. Kanskje du i dag står over for en situation, som ser ud til at mangle en synlig løsning. Du har bedt, du har søgt menneskelig hjælp, du har udforsket alle alternativerne, du kan tænke dig, men ser fortsat ingen klar vej ud. Det er naturligt, at spørgsmål dukker op. Hvorfor handler ikke Gud snart? Hvorfor tager svaret så lang tid? Hørte han mig virkelig? Har han glemt mig? Erfaringen til høvedsmanden lærer os, at disse spørgsmålene, selv om de er naturlige, ikke trænger at blive hindringer for vores tro. Vi kan forsætte at stole selv uden at have alle svarene. Vi kan hvile i Guds autoritet selv uden at forstå hans metoder fuldt ud. Vi kan bevare håbet selv, når de ydre omstændigheder ikke bekræfter vores forventninger. Og her er noget, som kan ændre dit perspektiv på bøn fuldstændig. Gud er ikke begrænset af din evne til at forestille dig løsninger. Han trænger ikke at arbejde inden for de rammer, din fornuft kan fatte. Akkurat som høvedsmanden aldrig kunne have forestillet sig, at Jesus ville helbrede tjeneren på afstand, uden engang at se ham, kan også du blive overrasket af guddommelige metoder, som fuldstændig overgår dine forventninger. Dette betyder ikke, at vi skal være passive eller forsømme vort ansvar. Høvedsmanden tog initiativ til at søge Jesus. Han blev ikke bare siddende og vente på, at løsningen skulle dukke op magisk. Men efter at have gjort sin del, efter at have præsenteret sin bøn, hvilte han i autoriteten til den, som havde magt til at løse situationen. Det er en subtil, men afgørende forskel mellem aktiv tro og angst forklædt som åndelig nidkærhed. Aktiv tro fører os til at tage de nødvendige praktiske skridtene og det retter hvile i Guds suverænitet. Forklædt angst får os til at handle tvangsmæssigt. Altid i den tro, at vi må gøre noget mere for at sikre, at Gud vil svare på vores bøn. Høvedsmanden demonstrerede aktiv tro. Han identificerede behovet, søgte hjælp fra den rette kilden, præsenterede sin bøn klart og specifikt, og stolte det retter på resultatet.
Han sendte ikke budbringere hver time for at tjekke, om Jesus fortsat var villig til at hjælpe. Han lagde ikke alternative planer i tilfælde miraklet ikke skulle ske. Han blev ikke plaget af tvivl om han havde gjort alt rigtigt. Han bare stolte. Og denne tilliden var ikke baseret på ydre garantier, men på en indre anerkendelse af, at han havde at gøre med en pålidelig autoritet. Han havde observeret Jesus, hørt om hans gerninger, lagt mærke til noget anderledes ved hans person og tjeneste. Hans tro var ikke blind. Den var informeret. Den var ikke naiv. Den var klarsynt. Den var ikke desperat. Den var håbefuld. Dette lærer os noget vigtigt om, hvordan man udvikler en moden tro. Vi trænger at kende Guds karakter, forstå hans natur, blive kendt med hans løfter. Vor tillid bør ikke bare være baseret på flygtige følelser eller isolerede oplevelser, men på en konsekvent kundskab om, hvem Gud er og hvordan han handler. Høvedsmanden kendte til autoritet. Han vidste, hvordan hierarkier fungerede, forstod principperne om kommando og lydighed, og var kendt med dynamikken i legitim magt. Da han anerkendte, at Jesus opererede under en højere autoritet, var det ikke bare en øjeblikkelig intuition. Det var en informeret vurdering baseret på hans livserfaring. På samme måde, jo mere du kender Gud gennem hans ord, gennem bøn, gennem personlig og fælles erfaring, jo mere solid og pålidelig bliver din tro. Det er ikke en tro, som er afhængig af gunstige omstændigheder for at overleve, men en tro, som står fast selv, når situationerne er udfordrende. Og lag mærke til, hvordan Jesus svarede på høvedsmandens tro. Han udførte ikke bare miraklet, han roste ham offentligt. Han snudede se til folkemængden, som fulgte ham, og fremhævede den ekstraordinære troen til den manden. Dette betyder, at vor tro ikke bare giver fordeler for os selv. Den kan også være en kilde til opmuntring og inspiration for andre. Når du stoler på Gud i møde med vanskelige situationer, når du bevarer håbet midt i modgang, når du viser fred selv, når omstændigheden er urovækkende, er du et levende vidnesbyrd om troens forvandlende kraft. Andre mennesker observerer din holdning og bliver opmuntret til også at stole på Gud. Din tro bliver smitsom, inspirerende, forvandlende, ikke bare for dig, men for alle rundt dig. Dette inviterer os til en refleksion over vort ansvar som troende. Vi lever ikke isoleret. Vi er en del af et fællesskab, medlemmer af en familie, deltagere i ulike sociale kredser. Måden vi håndterer kriser på, måden vi responderer på udfordringer på, hvor holdning i møde med usikkerhed kan påvirke andres liv dybt. Høvedsmanden vidste ikke, at hans tro ville blive rost offentligt af Jesus. Han prøvede ikke at imponere nogen eller holde en lektion i åndelighed. Han reagerede bare på et presserende behov på den bedste måde, han kunne. Men hans oprigtighed og genuine tillid blev et eksempel, som skulle krydse århundreder og fortsætte at inspirere mennesker den dag i dag. Kanskje du går gennem en situation, som virker uløselig. Kanskje det er en vedvarende sygdom, en langvarig økonomisk krise, et forhold, som virker uopretteligt. En vigtig beslutning, som må tages uden, at du har al nødvendig information. I slike øjeblik, husk høvedsmanden. Husk, at din tro kan berøre Guds hjerte. Husk, at afstand ikke er en hindring for guddommelig magt. Husk, at din oprigtige tillid kan åbne veje, du ikke engang ante eksisterede. Hvis denne refleksionen berører hjertet dit, hvis du føler, at Gud snakker til dig gennem denne historie, inviterer jeg dig til at vise det ved at like en like og dele dette budskabet med nogen, som trænger at høre om kraften i troen, som overskrider afstander og omstændigheder. Denne forståelsen af sand tro forbereder os på at dykke endnu dybere ind i de indre kampene, vi alle står overfor, smertene, vi bærer i stilhed, og hvordan den samme autoriteten, som helbreder på afstand, kan bringe helbredelse til de dybeste sårene i vores sjæl. Det findes et sted inde i hver og en af os, hvor de stilleste kampene udkæmpes. Det er der i sjælens intime rum, hvor vor dybeste frygt hvisker løgner om vor identitet, hvor vor usikkerhed råber højere end vor tro, hvor sårene fra fortiden fortsat blør selv et år med forsøg på at gro. Det var netop på dette sted, høvedsmanden befandt sig, da han så sin tjener tages bort foran øjnene hans. Jeg kan tænke mig, at i nættene, før han opsøgte Jesus, må han have gået gennem korridorerne i huset sit og set på den manden, som ikke bare var en ansat, men en, som havde blivet en del af familien hans. Kanskje han lurede på, hvorfor det rammede akkurat ham. Hvorfor akkurat da? Hvorfor det ikke var noget, hans magt og indflydelse kunne gøre for at stoppe den ødelæggende sygdom. Du kender denne følelsen, gør du ikke?
De øjeblikkene, hvor livet stiller os over for situationer, som er helt utænkt for vores kontrol. Når al vores evne til at løse problemer viser sig at være utilstrækkelig. Når vores strategier mislykkes, vores ressourcer tager slut, vores kontakter ikke kan hjælpe. Det er der, på dette sted, af fuldstændig sårbarhed, at vi opdager, hvem vi virkelig er, under alle maskene, vi bruger i hverdagen. Høvedsmanden var en mand vant til at have svar. Hans militære karriere krævede raske beslutninger, effektive løsninger, målbare resultater. Han kommanderede soldater, administrerede ressourcer, planlagde strategier. Livet hans var organiseret rundt evnen til at kontrollere omstændigheder og påvirke resultater. Men der, i møde med sygdommen til en, han var glad i, kollapsede hele denne kontrolstrukturen. Og kanskje var det netop det Gud ventede på. Ikke fordi han glæder sig over vor lidelse, men fordi det er i disse øjeblikkene af sammenbrud, vi endelig slutter at prøve at løse alt selv og opnår os for muligheder, som overgår vores begrænsede forståelse. Det er, når vores selvtilstrækkelighed viser sig at være utilstrækkelig, at vi opdager Guds tilstrækkelighed. Men her er noget, som må forstås dybt. Sammenbruddet er ikke slutten på historien. Det er begyndelsen på en ny fortælling. Da høvedsmanden fandt sig magtesløs i møde med tjenerens situation, overgav han sig ikke til fortvivlelse. Han resignerede ikke til nederlag. Han accepterede ikke, at situationen var uden løsning. I stedet gjorde han noget, som ændrede historiens gang fuldstændig. Han anerkendte, at det fandtes en autoritet, som var højere end hans egen evne. Dette lærer os noget revolutionerende om, hvordan vi skal håndtere vores egne kriser. Når vi befinder os i situationer, som virker umulige, er vores første reaktion ofte at få panik, mange doble indsatsen, prøve at kontrollere hver detalje og desperat søge løsninger i alle retninger. Men det høvedsmanden viser os, er, at det findes en anden vej. Vejen til anerkendelse er jo, at vi trænger en indgriben, som går ud over vores egne muligheder. Tænk på et øjeblik i livet dit, da du følte dig fuldstændig fanget af omstændighederne. Kanskje var det, da du fik en medicinsk diagnose, som rystede alle dine fremtidshåb. Kanskje var det, da du mistede en job, du anså som tryg og stod over for en enestående økonomisk krise. Kanskje var det, da et forhold, du troede ville vare evigt, tog en uventet og smertefuld slut. I slike øjeblik er det naturligt, at alle slags turbulente følelser dukker op. Frygt for hvad som kan ske. Sinde over at måtte gennemgå den situationen. Sorg over tabene. Forvirring over hvilken retning man skal tage. Til og med skyldfølelse, som om du på en eller anden måde var ansvarlig for alt som sker. Disse følelser er menneskelige, de er normale, de er en del af processen med at møde kriser. Men det høvedsmanden lærer os, er at vi kan føle alle disse følelser og alligevel vælge at stole. Vi kan anerkende vores smerte og alligevel søge håb. Vi kan indrømme vores forvirring og alligevel udtøve tro. Vi kan være redde og alligevel tage skridt mod løsningen. Følelserne trænger ikke at bestemme vores handlinger. De kan eksistere side om side med en tro, som går ud over det, vi føler. Og her er noget dybt, som må forstås. Da Jesus helbredede høvedsmandens tjener på afstand, demonstrerede han ikke bare magt over fysiske sygdomme. Han åbenbarte en åndelig sandhed, som gælder for alle områder af vores liv. Akkurat som den fysiske afstanden ikke var en hindring for fysisk helbredelse, er den emotionelle afstanden, vi nogle gange føler til Gud, ingen hindring for, at han kan udføre emotionel helbredelse i vores liv. Hvor mange gange har du følt dig følelsesmæssigt fjern fra Gud? Kanskje på grund af fejl fra fortiden, som fortsat hjemsøger dig. Kanskje på grund af bønner, som ser ud til at have forblivet ubesvarte. Kanskje på grund af lidelser, du ikke kan forstå eller acceptere. Kanskje på grund af tvivl, som har opstået og rystet din tro. Disse følelser kan skabe en oplevelse af, at Gud er langt borte, at han ikke bryr sig, at du har blivet glemt eller forladt. Men historien om høvedsmanden knuser denne illusionen. Akkurat som Jesus var fysisk langt borte fra den syge tjeneren, men hans kraft alligevel nåede den situationen, kan Gud virke fjern fra dine følelser, men hans kærlighed fortsætter at skabe forvandling i dit liv. Din opfatning af afstand begrænser ikke den guddommelige evnen til at nå dig. Dine følelser af at være forladt reflekterer ikke den åndelige virkeligheden af hans konstante nærvær. Dette fører os til en dybere forståelse af indre helbredelse. Vi tænker ofte på helbredelse bare i fysiske termer. Fjerning af symptomer, genopretning af kropsfunktioner, lindring af håndgribelige smerter.
Men det findes en dimension av helbredelse som går langt utover det fysiske. Helbredelsen av sjælens sår, genopprettelsen av tabt håb, lindringen av de følelsesmæssige smertene vi har båret på i årevis. Høvedsmanden oplevede også denne dimensionen af helbredelse. Det var ikke bare tjeneren hans, som blev forvandlet den dagen. Det var hans egen forståelse af, hvordan Gud handler, hans egen tro, hans egen evne til at stole midt i usikre omstændigheder. Miraklet reddede ikke bare et fysisk liv. Det revolutionerede et åndeligt perspektiv. Og det kan ske med dig også. Den situation, som tager fra dig freden, som optager tankene dine, som stjæler glæden din, kan blive arenaen, der du opdager dimensioner af Guds kærlighed og magt, som du aldrig før har oplevet. Krisen din kan blive platformen for din største åndelige vækst. Men lad os være ærlige om noget, vi alle står overfor. Fristelsen til at tvile, når svarene lader vente på se. Høvedsmanden måtte også håndtere dette. Mellem øjeblikket han sendte bønnen til Jesus og øjeblikket han opdagede, at miraklet havde skiet, var det et tidsrum. En venteperiode. Et interval mellem bøn og svar. Dette er rummet, hvor mange åndelige kamper finder sted. Det er der tvilen visker. Hørte han virkelig? Vil det gå bra? Burde du ikke have gjort det anderledes? Er troen din stærk nok? Det er der utålmodigheden råber. Hvorfor tager det så lang tid? Hvorfor får andre svar og ikke du? Hvorfor virker Gud tavs? Høvedsmanden var ikke immun mod disse spørgsmålene. Han var et menneske som os, udsat for de samme bekymringerne, den samme usikkerheden, den samme frygten. Men han tog et valg, som afgjorde udfaldet af hele situationen. Han valgte at stole til trods for spørgsmålene. Han valgte at vente til trods for angsten. Han valgte at hvile i Jesu autoritet, til trods for at han ikke havde nogen synlige garantier for at alt ville gå bra. Dette valget var ikke let. Det er det aldrig. At stole, når vi ikke ser bevis, kræver en viljeshandling, som går imod vores menneskelige natur. Vi forventer at se for at tro, tage på for at stole, bevise for at acceptere. Men det åndelige riget fungerer omvendt. Først tror vi, så ser vi. Først stoler vi, så beviser vi. Først accepterer vi, så berører vi. Og her er noget, som kan revolutionere måden, du håndterer venteperioder på. Gud er ikke inaktiv, mens du venter. Akkurat som Jesus ikke trængte at løbe til høvedsmandens hus for at udføre miraklet, trænger ikke Gud din opfatning eller godkending for at arbejde i din situation. Han opererer selv, når du ikke ser det. Flytter brikker selv, når du ikke mærker det. Forbereder løsninger selv, når du ikke har nogen anelse om, hvordan de kan dukke op. Dette betyder ikke, at vi skal være passive i venteperioder. Høvedsmanden tog konkrete skridt. Han identificerede behovet, søgte hjælp, præsenterede sin bøn tydeligt. Men efter at have gjort sin del, ville han i Jesu evne til at gøre det, han ikke kunne gøre. Det er en afgørende forskel mellem aktiv tro og angst forklædet som åndelig nidkærhed. Aktiv tro får os til at tage de nødvendige praktiske skridtene, og det retter hvile i Guds suverænitet. Forklædet angst får os til at handle tvangsmæssigt, altid i den tro, at vi må gøre noget mere, for at sikre, at Gud vil svare på vores bøn. Den første giver indre fred, den andre skaber konstant uro. Og lagt mærke til en fascinerende dimension i denne historien, som kan forvandle din forståelse af relationer. Høvedsmanden elskede genuint sin tjener. Dette var ikke vanligt i datidens romerske samfund. Tjenere blev anset som ejendom, ikke som mennesker med egen værdi. Men den manden brød sociale barrierer, fordi hjertet hans havde blivet berørt af noget større end kulturelle konventioner. Denne genuine kærligheden var det, som motiverede hans desperate søgen efter en løsning. Det var den, som fik ham til at bryde protokoller, søge hjælp fra ukonventionelle kilder, udtøve en tro, som gik ud over alt, han havde oplevet tidligere. Sand kærlighed tager os ud over vores komfortzoner, driver os til ekstraordinære handlinger, inspirerer os til troshandlinger, som overrasker selv os selv. Kanskje du i dag beder for nogen, du er glad i. Et barn, som tager valg, som bekymrer dig. En ægtefælle, som står over for udfordringer, du ikke kan løse. En ven, som går gennem en krise, som overgår din evne til at hjælpe. Et familiemedlem, som kæmper mod en sygdom, som trodser al medicinsk behandling. Historien om høvedsmanden minder os om, at din kærlighed til denne person ikke er begrænset af din evne til at løse problemerne direkte. Akkurat som høvedsmanden elskede sin tjener, men ikke kunne helbrede ham,
Kan du elske nogen dybt, selv når du ikke har magt til at forvandle situationen deres fuldstændig? Men den kærligheden kan blive kanalen Guds kraft strømmer gennem for at nå den personen. Når du beder med genuin kærlighed for nogen, sker noget mægtigt i det åndelige riget. Din forbøn bliver en bro, som forbinder himlen med den jordiske situation. Din tro bliver en kanal, som lader Guds kærlighed nå den personen på måder, du kanskje aldrig vil få fuld kundskab om. Din bøn bliver en åndelig kraft, som arbejder til fordel for den, du elsker, selv når du ikke er fysisk til stede. Men det er en anden dyb lærdom i denne historien, som berører noget vældig sårbart i den menneskelige erfaringen. Spørgsmålet om personlig værdighed over for Gud. Høvedsmanden anså sig selv uværdig til at måtte Jesus i sit hus. Dette var ikke falsk beskedenhed eller social protokol. Det var en genuin anerkendelse af, at han stod over for en hellighed, som overgik alt han kendte. Vi sliter ofte med følelser af uværdighed, som kan blive hindringer for vores tro. Vi tror, at vores fejl fra fortiden diskvalificerer os fra at måtte Guds nåde. Vi tror, at vores nåværende fejl begrænser hans kærlighed til os. Vi forestiller os, at vores ufuldkommenhed skaber en uoverstigelig barriere mellem os og den guddommelige barmhjertigheden. Men læg mærke til, hvordan Jesus reagerede på høvedsmandens erklæring om uværdighed. Han bekræftede ikke disse følelserne. Han sagde ikke, du har ret, du fortjener virkelig ikke min hjælp. I stedet undrede han sig over mandens tro og udførte miraklet umiddelbart. Opfatningen af uværdighed begrænsede ikke den guddommelige nåden. Tvært imod skabte den rum for, at nåden kunne manifestere sig på en endnu mere ekstraordinær måde. Dette lærer os noget revolutionerende om, hvordan Gud ser vores åndelige tilstand. Vores følelser af uværdighed, når de er ægte og ikke selvdestruktive, fjerner os ikke fra Gud. De bringer os nærmere ham. De begrænser ikke hans nåde. De skaber rum for, at den kan manifestere sig. De reducerer ikke hans kærlighed. De giver muligheder for, at denne kærligheden kan demonstreres på en håndgribelig måde. Sand ydmyghed er ikke selvforagt. Det er realistisk selvindsigt kombineret med anerkendelse af Guds storhed. Høvedsmanden hatede eller foragtede ikke sig selv. Han anerkendte ganske enkelt forskellen mellem sin begrænsede menneskelige tilstand og Jesu ubegrænsede guddommelige autoritet. Og det var netop denne anerkendelsen, som åbnede vejen for miraklet. Kanskje du sliter med følelser af uværdighed, som hindrer dig i at nærme dig Gud med tillid. Kanskje det er fejl i fortiden din, som fortsat plager samvittigheden din. Kanskje det er adfærdsmønstre i nordtiden, som får dig til at føle, at du ikke fortjener guddommelig hjælp. Kanskje det er aspekter ved din personlighed, som får dig til at lure på, om Gud virkelig kan elske nogen som dig. Erfaringen til høvedsmanden viser os, at disse følelser, når de fører os til genuin ydmyghed i stedet for selvdestruktiv fortvivlelse, kan blive portalen til at opleve Guds nåde på en ekstraordinær måde. Din ufuldkommenhed er ingen hindring for den guddommelige kærligheden. Den er lærredet, som denne kærligheden kan male sit mesterværk og forvandling på. Og her er noget, som kan ændre dit perspektiv på åndelig vækst fuldstændig. Miraklet med høvedsmanden handlede ikke bare om fysisk helbredelse. Det handlede om åndelig åbenbaring. Den dagen opdagede han sandheder om Guds natur, om hvordan det åndelige riget fungerer, om sin egen troskapacitet, som han kanskje aldrig ville have opdaget uden den krisen. Dine nåværende kriser kan tjene samme formål. Den situationen, som udfordrer hele din tro, kan være netop den konteksten, der du vil opdage dimensioner af Guds karakter, som ville forblive skjult om livet, dit altid var roligt og forudsigbart. Det problemet, som holder dig vågen om natten, kan være platformen, der du vil opleve bønnens forvandlende kraft på en måde, du aldrig havde forestillet dig var mulig. Dette romantiserer ikke lidelse eller minimerer den reelle smerten, du kanskje føler. Smerte er smerte, tab er tab, frygt er frygt. Men det historien om høvedsmanden viser os, er, at vores vanskeligste erfaringer ikke trænger at gå til spilde. De kan blive kontekstene, der hvor tro vokser, der hvor forståelse af Gud udvides, der hvor evne til at stole styrkes. Og læg mærke til, hvordan miraklet påvirkede ikke bare høvedsmanden og hans tjener, men også alle, som var vidne til den ekstraordinære troen til den manden. Jesus brugte den situationen til at lære dybe sandheder om tro til folkemængden, som fulgte ham. Høvedsmandens personlige krise blev en offentlig lektion om kraften i genuin tillid til Gud. Dette fører os til en refleksion over vort ansvar som troende over for samfundene, vi lever i. Måden vi håndterer kriser på,
Måden vi udøver tro midt i vanskeligheder, hvor holdning i møde med udfordrende situationer kan blive en kilde til opmuntring og inspiration for andre, som står i sine egne kamper. Du er kanskje ikke klar over det, men det er mennesker rundt dig, som observerer, hvordan du håndterer modgang. Kolleger, som lægger mærke til din fred midt i presset. Naboer, som ser dit håb selv, når omstændighederne er nedslående. Familiemedlemmer, som observerer din tillid selv, når fremtiden virker usikker. Din tro i handling kan være den inspirationen, de trænger for os at stole på Gud. Dette betyder ikke, at du må lade, som om du ikke føler smerte eller at du ikke har tvivl. Høvedsmanden var ikke perfekt, han var menneskelig. Men hans menneskelighed hindrede ikke troen hans i at blive ekstraordinær. Hans sårbarhed begrænsede ikke virkningen af hans tillid til Gud. Faktisk var det netop kombinationen af genuin menneskelighed og oprigtig tro, som gjorde historien hans så kraftfuld. Og her er noget, som kan bringe stor lindring til din sjæl. Du trænger ikke at have alle svarene for at have effektiv tro. Du trænger ikke at forstå alle Guds mysterier for at stole på hans kærlighed. Du trænger ikke at være sikker på, hvordan alt vil løse sig for at hvile i hans suverænitet. Troen til høvedsmanden var ikke baseret på fuldstændig kundskab, men på oprigtig anerkendelse af guddommelig autoritet. Hvis du er lei af at prøve at forstå alle hvorforene i din situation, hvis du er udmattet af at søge forklaringer på alt, som sker i livet dit, hvis du er slitten af at prøve at kontrollere hver detalje i processen, er det kanskje på tide at lære af høvedsmanden. Kanskje er det på tide at anerkende, at det er en højere autoritet, som arbejder for dig, selv når du ikke fuldt ud forstår metoderne eller tidsplanen. Hvis denne refleksion bringer lindring til hjertet dit, læg igen en like og del den med nogen, som også trænger at opdage, at vores dybeste kamper kan blive platformene for Guds mest ekstraordinære mirakler. Denne forståelsen af, hvordan vores kriser kan blive kontekster for ekstraordinære åbenbaringer, forbereder os på at opdage højdepunktet i dette budskabet. Hvordan den samme autoriteten, som opererede på afstand den dagen, fortsætter at være tilgængelig for at fuldstændig forvandle vores nåværende virkelighed og bringe håb der det er fortvivlelse og fred der det er uro. Nå er tiden inde for at afdække den mest forvandlende hemmeligheden i denne ekstraordinære historien. Det, som fik Jesus til at undre sig, det, som berørte selve Guds hjerte, det, som kan revolutionere livet dit fuldstændig fra i dag. For da Jesus sagde, ikke engang i Israel har jeg fundet så stor en tro, var det ikke bare en hyldest til en mand fra fortiden. Han etablerede en standard, skabte en model, afslørte en mulighed, som fortsat er tilgængelig for dig i dette nøjagtige øjeblik. Høvedsmanden opdagede noget de fleste mennesker går gennem hele livet uden at forstå, at sand tro ikke er baseret på fysisk nærhed, men på anerkendelse af åndelig autoritet. At Guds magt ikke er begrænset af geografi, tid, ydre omstændigheder eller vor evne til at forstå, hvordan mirakler sker. Han forstod, at når universets skaber taler, adlyder hele skaberværket, uafhængig af afstander eller hindringer. Men her er åbenbaringen, som kan forandre livet dit for altid. Den samme autoriteten, som helbredede høvedsmandens tjener på afstand, virker i din situation akkurat nu. Det spiller ingen rolle, hvor længe du har bedt for det behovet. Det spiller ingen rolle, hvor mange gange du har prøvet at løse det alene. Det spiller ingen rolle, hvor umulig situationen virker i menneskelige øjne. Jesu ord har fortsat den samme forvandlende kraften, som det havde for 2000 år siden. Se for dig et øjeblik scenen, som udspandt se den dagen. I nøjagtigt det øjeblikket Jesus udtalte sit helbredende ord, rejste en døende mand se. Fuldstændig frisk, mange kilometer unna. Det var ikke en gradvis proces. Det var ikke små forbedringer over flere uger. Det var en øjeblikkelig og fuldstændig forvandling. Sygdommen, som tærede på livet hans, forsvandt ret og slet i møde med autoriteten i det guddommelige ordet. Og ved du, hvad som er mest ekstraordinært? Jesus trængte ikke at koncentrere sig intenst. Han trængte ikke at udføre komplicerede ritualer. Han trængte ikke at samle åndelig energi eller forberede sig i timevis. Han udøvede ganske enkelt den autoriteten, som var naturlig for ham, udtalte et ord med den skabende kraften, som flytter planeter og opretholder galakser. Og miraklet skete lige enkelt for ham, som det er for dig at tænde et lys ved at trykke på en bryder. Dette afslører noget dybt om Guds natur, som kan frigøre dig fra år med kamp og angst. For ham findes det ingen små eller store problemer. Det findes ingen enkle eller vanskelige situationer.
Det findes ingen enkle eller komplekse mirakler. Det findes bare hans ord, og det har absolut autoritet over enhver situation, du kan møde. Det, som virker umuligt for dig, er helt naturligt for ham. Kanskje du tænker, men hvorfor er ikke min situation løst endnu? Hvorfor har jeg endnu ikke set det miraklet, jeg så sårt trænger? Her er en sandhed, som kan bringe dyb fred til hjertet dit. Guds tid måles ikke af din angst. Hans metoder er ikke begrænset af din forståelse. Hans kærlighed til dig reduceres ikke, når svarene lader vente på se i den form, du forventer. Høvedsmanden måtte også lære denne lektion. Mellem øjeblikket, han sendte sin bøn til Jesus, og øjeblikket, han opdagede, at miraklet havde sket, var det et tidsrum. En periode, da han ikke vidste, om alt ville gå bra. Et interval, da han måtte vælge mellem stole eller fortvile, mellem hvile i Jesu autoritet, eller prøve at kontrollere hver detalje i situationen. Og det var netop i dette rummet af tilsyneladende usikkerhed, at hans tro viste sig at være ekstraordinær. Han sendte ikke budbringere hver time for at tjekke, om Jesus fortsat var villig til at hjælpe. Han lagde ikke alternative planer i tilfælde miraklet ikke skulle ske. Han blev ikke plaget af tvivl, om han havde gjort alt rigtigt. Han hvilte ganske enkelt i tilliden til, at han havde at gøre med en pålidelig autoritet. Dette er nøglen, som kan låse op mirakler i dit liv. Lære at hvile i Guds autoritet, selv når du ikke ser umiddelbare bevis på, at han handler. Stole på hans kærlighed, selv når omstændighederne ser ud til at antyde det modsatte. Bevare håbet, selv når din rationelle fornuft lister op alle grundene til at miste modet. Men her er noget, som må forstås dybt. At hvile i Guds autoritet er ikke passivitet. Høvedsmanden blev ikke stående og vente på, at løsningen skulle falde ned fra himlen. Han identificerede behovet, søgte hjælp fra den rette kilden, præsenterede sin bøn klart og specifikt. Han gjorde sin del. Men efter at have gjort det, som stod i hans magt, overgav han resultatet til den, som havde magt til at gøre det, han ikke kunne gøre. Dette er den hellige dansen mellem menneskelig ansvar og guddommelig suverænitet. Du gør det, du kan gøre, og Gud gør det, du ikke kan gøre. Du planter frøet, og han får det til at spire. Du bygger båden, og han sender vinden. Du åbner hjertet, og han udtøser helbredelsen. Du tilbyder din tro, og han mangedobler resultaterne på måder, som overgår din fantasi. Og lag mærke til, hvordan Jesus ærede høvedsmandens tro på en måde, som gik ud over den oprindelige bøn. Manden havde bedt om helbredelse for sin tjener. Jesus helbredede ikke bare tjeneren. Han forvandlede høvedsmandens forståelse af, hvem han var. Han løste ikke bare det umiddelbare problemet. Han åbenbarte evige sandheder om naturen til det åndelige riget. Dette betyder, at når du genuint stoler på Gud, svarer han ofte på måder, som overgår dine forventninger. Han løser ikke bare problemet, du præsenterer. Han forvandler dit perspektiv på livet. Han dækker ikke bare det specifikke behovet. Han afslører aspekter ved sin karakter, som beriger din åndelige rejse for altid. Kanskje har du bedt om fysisk helbredelse, og Gud forbereder ikke bare helse for kroppen din, men også emotionel helbredelse, du ikke engang vidste, at du trængte. Kanskje har du bedt om økonomisk forsørgelse, og han organiserer ikke bare pengene, du trænger, men også vækstmuligheder, som vil forvandle dit professionelle liv. Kanskje har du tryglet om genoprettelse i et forhold, og han forbereder ikke bare forsoning, men også en dybere og mere meningsfuld forbindelse. Gud arbejder altid i flere dimensioner samtidig. Han løser aldrig bare det overfladiske problemet. Han berører altid de dybeste rødderne i situationen. Han tilbyder aldrig bare midlertidig lindring. Han fremmer altid varig forvandling. Han dækker aldrig bare de åbenbare behovene. Han forsyner altid det, du ikke engang vidste, at du manglede. Og her er en åbenbaring, som kan ændre dit perspektiv på bøn fuldstændig. Når du beder du ikke bare om en tjeneste fra Gud. Du indgår et partnerskab med ham. Du justerer dig efter hans formål. Du stiller din tro til disposition som en kanal, Guds kraft kan strømme igennem for at forvandle situationer, som virker umulige. Høvedsmanden modtog ikke bare en tjeneste, da Jesus helbredede hans tjener. Han deltog i et historisk øjeblik, der autoriteten til Guds rige manifesterede sig på en håndgribelig måde i den naturlige verden. Hans tro blev ikke bare belønnet, den blev brugt som et instrument for at demonstrere evige sandheder om, hvordan himlen samhandler med jorden. På samme måde, når du beder med genuin tro, bliver du en deltager i de guddommelige formålene.
Din tillid til Gud bliver ikke bare belønnet med specifikke svar. Den bliver brugt som en kanal for, at himlens forvandlende kraft kan manifestere sig i jordiske situationer. Du er ikke bare en modtager af guddommelig nåde, du bliver en medarbejder. Dette løfter dit bønneliv til et helt andet niveau. Du præsenterer ikke bare en liste med bønneemner til en fjern Gud. Du indgår et intimt samarbejde med universets skaber for at se hans vilje ske på jorden som i himlen. Du tilbyder din tro som råmateriale slik, at han kan udføre ekstraordinære gerninger, som påvirker ikke bare dit liv, men også livene til alle, som bliver berørt af miraklet. Og læg mærke til en fascinerende dimension i denne historien, som afslører noget dybt om Guds hjerte. Jesus blev genuint imponeret over høvedsmandens tro. Dette betyder, at vores tillid til Gud ikke bare er nyttig for os. Den berører selve det guddommelige hjertet. Når du virkelig stoler, når du genuint hviler i hans autoritet, når du oprigtigt overgiver dine bekymringer til hans omsorg, bevæger noget se i det himmelske. Gud glæder se over din tro. Han bliver rørt af din tillid. Han bliver berørt af din overgivelse. Du modtager ikke bare hjælp fra en højere magt. Du tilbyder noget, som har egen værdi i det åndelige riget. Din tro er dyrebar i Guds øjne, ikke bare fordi den lader ham handle i dit liv, men fordi den reflekterer tilliden, som findes mellem far og barn. Kanskje du i dag står over for en situation, som ser ud til at mangle en menneskelig løsning. En sygdom, som trodser al medicinsk behandling. En økonomisk krise, som virker uløselig. Et forhold, som ser ud til at være uoprettelig. En beslutning, som må tages uden, at du har al nødvendig information. En drøm, som virker umulig at realisere. Lad erfaringen til høvedsmanden være et fyrtårn af håb midt i stormen, du står i. Akkurat som Jesus demonstrerede absolut autoritet over sygdommen, som truede tjenerens liv, har han autoritet over enhver omstændighed, som udfordrer din fred. Akkurat som den fysiske afstanden ikke var en hindring for miraklet, kan ingen tilsyneladende barriere begrænse Guds magt, som virker til din fordel. Men her er det afgørende pointet. Du må tage det samme valget, som høvedsmanden gjorde. Du må anerkende Jesu autoritet over din situation. Du må bekende dit behov for guddommelig indgriben. Du må overgive kontrollen over det, som ligger uden for din evne til at løse. Du må hvile i tilliden til, at han ikke bare har magt, men også nok kærlighed til at handle til din fordel. Dette er ikke passiv resignation. Det er aktiv overgivelse. Det er ikke at give op. Det er tillidsfuld overgivelse. Det er ikke at indrømme nederlag. Det er anerkendelse af, at det findes en højere autoritet, som arbejder i dit liv. En større visdom, som styrer dine omstændigheder. En dybere kærlighed, som tager vare på hver detalje af din rejse. Og når du gør denne genuine overgivelsen, når du virkelig stoler på, at Gud har absolut kontrol over din situation, sker noget ekstraordinært ind i dig. Angsten, som tærede på energien din, forvandles til en fred, som overgår al forstand. Frygten, som lammede dine handlinger, bliver til en tillid, som styrker dine skridt. Håbløsheden, som formørkede fremtiden din, erstattes af en positiv forventning om, hvordan Gud vil overraske dig. Høvedsmanden oplevede denne indre forvandlingen. I det øjeblikket han anerkendte Jesu autoritet og lagde situationen i hans hænder, trængte han ikke længere at bære byrden af ansvaret for et resultat, som lå uden for hans evne. Han kan have fortsat at bry sig dybt om sin tjener, men han trængte ikke længere at pine sig selv med angst over udfaldet. Dette er en af de mest dyrebare velsignelserne ved genuin tro. Den frigør os fra den umulige byrden af at prøve at kontrollere alt. Den lader os bry os dybt uden at bekymre os tvangsmæssigt. Den giver os kraft til at handle ansvarligt uden at være desperate og ængstelige. Den lærer os at gøre vor del uden at pine os med det, som ligger uden for vor rækkevidde. Og her er noget, som kan revolutionere din forståelse af, hvordan Gud arbejder. Han bruger ofte vores kriser som kontekster for åbenbaringer, som forvandler ikke bare vores nuværende situation, men hele vort livsperspektiv. Det, som starter som et råb om hjælp, kan blive en opdagelse, som beriger din åndelige rejse for altid. Høvedsmanden drog for at søge helbredelse for sin tjener, og opdagede sandheder om Guds natur, som ændrede hans forståelse af tro, autoritet og forholdet til det guddommelige. Du kan bede om et specifikt behov og opdage aspekter ved Guds karakter, som vil påvirke alle andre områder af livet dit. Du kan søge en løsning på et umiddelbart problem og finde åndelige ressourcer, som vil bære dig gennem alle fremtidige vanskeligheder.
Gud sløser aldrig med dine kriser. Han bruger altid dine behov som muligheder til at åbenbare sin tilstrækkelighed. Han forvandler altid dine begrænsninger til platformer for at demonstrere sin ubegrænsede magt. Han omdanner altid dine umuligheder til kontekster, da hans uendelige mulighed manifesterer sig på en håndgribelig måde. Dette betyder, at det som forårsager smerte i livet dit i dag, kan blive kilden til den største åndelige væksten, du nogensinde har oplevet. Den situation, som holder dig vågen om natten, kan være indgangsporten til en intimitet med Gud, du aldrig havde forestillet dig var mulig. Det problemet, som optager tankene dine, kan være instrumentet Gud bruger for at afsløre dimensioner af sin kærlighed, som vil bære dig resten af livet. Og lag mærke til, hvordan miraklet med høvedsmanden blev en velsignelse ikke bare for ham og hans tjener, men for alle fremtidige generationer, som ville høre denne historien. Den ekstraordinære troen til den mand blev en inspiration og opmuntring for millioner af mennesker gennem århundrederne. Hans tillid til Jesus overskred hans personlige situation og blev et evigt vidnesbyrd om den forvandlende kraften i genuin tro. Din egen trosrejse kan have samme indvirkning. Måden du håndterer dine nåværende vanskeligheder på, måden du stoler på Gud midt i usikkerhed, trosholdningen du opretholder selv når omstændigheden er udfordrende. Alt dette kan blive en kilde til opmuntring for andre, som står i sine egne kamper. Du er kanskje ikke klar over det, men det er mennesker rundt dig, som observerer, hvordan du navigerer i stormer. Det er familiemedlemmer, som lægger mærke til din fred midt i presset. Det er kolleger, som ser dit håb selv, når situationerne er nedslående. Det er naboer, som observerer din tillid selv, når fremtiden virker usikker. Din tro i handling kan være nøjagtig den inspiration, de trænger, for også at stole på Gud. Dette løfter din nåværende erfaring til en helt anden dimension. Du håndterer ikke bare personlige problemer. Du deltager i et større formål. Du søger ikke bare individuelle løsninger. Du bidrager til det kollektive vidnesbyrdet om Guds trofasthed. Du prøver ikke bare at løse din situation. Du tilbyder din rejse som bevis på, at det er værd at stole på skaberen. Og her er det mest trøstende løftet, som springer ud af denne ekstraordinære historien. Den samme Jesus, som undrede sig over høvedsmandens tro, glæder sig over hver eneste handling af tillid, du viser i dag. Hver gang du vælger at tro til trods for modstridende bevis. Hvert øjeblik du bevarer håbet selv, når omstændighederne er nedslående. Hver bøn du beder i tillid til hans autoritet. Alt dette berører Guds hjerte dybt. Din tro går ikke ubemærket hen. Din tillid bliver ikke ignoreret. Din overgivelse bliver ikke undervurderet. Tværtimod bliver den fejret i himmelen, æret af skaberen selv, forvandlet til en kanal for manifestationer af guddommelig magt, som kan overraske selv dig. Så, i dette øjeblikket, uafhængig af hvor længe du har ventet på et svar, uafhængig af hvor mange gange du har prøvet at løse situationen alene, uafhængig af hvor umuligt alt virker i menneskelige øjne, inviterer jeg dig til at afgive den samme troserklæring, som høvedsmanden gjorde for 2000 år siden. Herre, jeg anerkender din autoritet over denne situation. Jeg stoler på dit ord. Tal, og det vil ske. Og så hvil. Hvil i vidsheden om, at han hørte. Hvil i tilliden til, at han bryr sig. Hvil i trygheden om, at han har magt til at forvandle enhver omstændighed. Hvil i freden over, at han arbejder selv, når du ikke ser det. Hvil i kærligheden, som aldrig svigter. I trofastheden, som aldrig vakler. I autoriteten, som aldrig møder uoverstigelige hindringer. Mirakelet, du trænger, kan være nærmere, end du aner. Svaret, du søger, kan forberedes i dette nøjagtige øjeblik. Forvandlingen, du ønsker, kan være i færd med at manifestere sig på måder, som vil overgå dine mest optimistiske forventninger. Hvis din sjæl blev berørt af denne åbenbaringen om Jesu absolute autoritet over enhver situation, hvis det vil at lægge igen en ligge og dele med nogen, som trænger at opdage, at det ikke findes afstander eller hindringer, som kan begrænse kraften til den Gud, som elsker os. Denne forståelsen af Jesu forvandlende autoritet forbereder os på det sidste øjeblikket af vores rejse sammen, hvor vi vil konsolidere alle disse sandhederne i en bøn, som kan forandre måden, du forholder dig til Gud og møder livets udfordringer på for altid. Vi har nået slutten af en ekstraordinær rejse sammen, en vandring, som har taget os gennem siderne i en ældgammel historie, men som giver genklang med absolut relevans i vores hjerter i dag. Vi har fulgt troens vej til en mand, som opdagede noget revolutionerende om Guds natur, om kraften i genuin tillid,
og om hvordan vor overgivelse kan berøre selve skaberens hjerte. Da vi startede denne samtalen, forestilte du dig kanskje ikke, at historien om en romersk høvedsmand kunne tale så direkte til dine nåværende omstændigheder. Kanskje du ikke forventede, at et mirakel udført for 2000 år siden kunne tilbyde sig praktiske svar på udfordringerne, du står overfor i dag. Men det er netop det, som sker, når vi lader Guds ord trænge ind i de dybeste lagene af vor menneskelige erfaring. Høvedsmanden lærte os, at sand tro ikke afhænger af fysisk nærhed, men af åndelig anerkendelse. Den er ikke baseret på det, vi kan tage på eller se, men på det, vi kan skelne og stole på. Han forstod nu i mange af os fortsat lærer, at Gud opererer et af principper, som fuldstændig overgår vores menneskelige begrænsninger, vor jordiske frygt, vor begrænsede forståelse. Gennem hans historie opdagede vi, at afstand ikke er en hindring for den guddommelige kærligheden, at vores opfatninger af uværdighed ikke begrænser Guds nåde, at vores følelser af at være forladt ikke reflekterer virkeligheden af skaberens konstante nærvær, at vores kriser kan blive kontekster for åbenbaringer, som forvandler ikke bare vores nåværende situation, men hele vort livsperspektiv. Vi lærte, at sand ydmyghed ikke gør os mindre, men løfter os op. At bekende vort behov for guddommelig hjælp ikke er et tegn på svaghed, men et bevis på åndelig visdom. At overgive kontrollen over det, som ligger uden for vor evne, ikke er passiv resignation, men aktiv overgivelse, som åbner vejen for manifestationen af overnaturlig magt. Vi opdagede, at når vi beder med genuin kærlighed for andre mennesker, bliver vort forbøn en bro, som forbinder himlen med de jordiske situationerne. At vor tro kan tjene som en kanal, Guds kærlighed strømmer gennem for at nå mennesker, som kanskje aldrig vil få vide, hvordan de blev berørt af vore bønner. At vore handlinger af tillid midt i vanskeligheder kan blive en kilde til inspiration for alle, som observerer vor rejse. Vi forstod, at Gud aldrig sløser med vore kriser. Han bruger altid vores behov som muligheder til at åbenbare sin tilstrækkelighed. Han forvandler altid vores begrænsninger til platformer for at demonstrere sin ubegrænsede magt. Han omdanner altid vores umuligheder til kontekster, der hans uendelige mulighed manifesterer sig på måder, som kan overraske selv os. Og kanskje den mest trøstende opdagelsen af alle, at vor tro, uanset hvor liten den måtte virke i vores egne øjne, har kraft til at berøre Guds hjerte. At vor tillid, selv når den vakler, er dyrebar i skaberens øjne. At vores handlinger af overgivelse, selv når de er ufuldkomne, fejres i himlen som demonstrationer af barnlig kærlighed, som glæder faderens hjerte. Miraklet med høvedsmanden minder os om, at vi lever i et univers, der det umulige bare er et spørgsmål om perspektiv. Hvor det, som virker uoverstigeligt i menneskelige øjne, er helt naturligt for den, som skabte og opretholder alle ting. Hvor de barriererne, som virker definitive for os, ret og slet, er illusioner, som opløses i møde med autoriteten i det guddommelige ordet. Men denne historien handler ikke bare om, hvad som skete for 2000 år siden. Den handler om, hvad som kan ske i dag, i dette nøjagtige øjeblikket af dit liv. Den samme autoriteten, som helbredede høvedsmandens tjener på afstand, er tilgængelig for dig. Den samme kraften, som krydsede kilometer for at bringe fuldstændig forvandling, kan nå din situation, uanset hvor kompleks eller desperat den måtte virke. Den samme troen, som imponerede Jesus, kan udtøves af dig i dag. Ikke fordi du er perfekt, ikke fordi du har alle svarene, ikke fordi du forstår alle Guds mysterier, men fordi du, som høvedsmanden, kan vælge at anerkende den guddommelige autoriteten over dine omstændigheder. Du kan bestemme dig for at stole på kærligheden, som aldrig svigter. Du kan vælge at hvile i visdommen, som aldrig tager fejl. Kanskje du startede vores samtale med at bære byrden af bekymringer, som virkede overvældende. Kanskje du kom hit og følte dig fjern fra Gud, og lurte på, om han virkelig bryr sig om din situation, og tvilte på, om bønnene dine gør nogen forskel. Men jeg håber, at du nå forstår, at ingenting af det, du oplever, går ubemærket hen i øjnene til han, som tæller hvert hårstrå på hovedet dit. Dine tårer bliver ikke ignoreret. Dine bønner giver ikke genklang i tomheden. Dine råb går ikke tabt i stilheden. Tvært imod, hvert ord du retter mod himlen, bliver hørt af den, som har absolut magt til at forvandle enhver situation. Hvert øjeblik af tillid, du viser, selv midt i tvivl, berører Guds hjerte dybt. Og hvis du i dag står i en storm, som ser ud til at aldrig tage slut, hvis du håndterer en situation, som udfordrer hele din tro, hvis du vandrer gennem en dal, som ser ud til at mangle en udgang, husk høvedsmanden.
Husk, at også han stod over for et øjeblik af fuldstændig magtesløshed i en situation, som overgik hans evne til at løse. Men han tog et valg, som ændrede alt. Han bestemte sig for at opsøge den, som havde autoritet over liv og død. Han bestemte sig for at stole selv uden at have synlige garantier. Han bestemte sig for at hvile i Jesu ord selv uden at forstå fuldt ud, hvordan miraklet ville ske. Og det valget forvandlede ikke bare tjenerens situation. Det revolutionerede hans egen forståelse af, hvem Gud er og hvordan han handler. Du kan tage det samme valget i dag. Du kan bestemme dig for, at uafhængig af, hvor længe du har ventet på et svar, uafhængig af, hvor mange gange du har prøvet at løse situationen alene, uafhængig af, hvor umuligt alt virker, så vil du stole på Jesu autoritet over dit liv. Du kan vælge at tro, at han arbejder selv, når du ikke ser bevis. Du kan bestemme dig for at hvile i hans kærlighed selv, når omstændighederne ser ud til at antyde det modsatte. Du kan vælge at bevare håbet selv, når din rationelle fornuft lister op alle grundene til at miste modet. Og når du tager det valget, når du virkelig overgiver din situation i hænderne på den, som kan gøre uendelig mye mere end alt vi beder om eller tænker, begynder noget ekstraordinært at ske ind i dig. Freden, som overgår al forstand, begynder at erstatte angsten, som tæret på energien din. Tilliden, som styrker dine skridt, begynder at tage pladsen til frygten, som lammede dine handlinger. Denne indre forvandlingen er i sig selv et mirakel. Det er beviset på, at Gud arbejder, selv når du endnu ikke ser de ydre ændringene, du så sort ønsker. Det er bekræftelsen på, at hans nærvær når de dybeste stederne i din sjæl og bringer helbredelse til sår, du kanskje ikke engang vidste eksisterede. Og mens du venter på den fulde manifestationen af det, du beder om, mens du vandrer i rummet mellem bøn og svar, mellem bøn og mirakel, husk, at du ikke er alene. Den samme Gud, som fulgte høvedsmanden i de timene med forventning, vandrer ved din side nå. Han kender hver tanke, som går gennem hovedet dit. Han forstår hver følelse, som bevæger hjertet dit. Han ser hver tåre, som render ned over kindet dit. Og midt i alt dette fortsætter han og arbejdet. Flytter brikker, du ikke engang aner eksisterer. Forbereder løsninger, som vil overgå dine mest optimistiske forventninger. Derfor, i dette øjeblikket, inviterer jeg dig til at tage en pause. Til at puste dybt. Til at lade al denne sandheden trænge ind i de dybeste lagene af din sjæl. Du er elsket med en kærlighed, som går ud over alt, du kan forestille dig. Du bliver taget vare på af en far, som aldrig sover eller slumrer. Du er i hænderne på den, som har absolut autoritet over enhver situation. Og nå, før vi tager farvel, vil jeg invitere dig til et øjeblik med bøn. Ikke en kompliceret bøn fuld af vanskelige ord, men en enkel og oprigtig samtale med den, som allerede kender hvert behov i dit hjerte, før du engang åbner munden. En bøn, som kommer fra det dybeste stedet i din sjæl og finder genklang i faderens hjerte. Kære far, i dette øjeblikket kommer jeg frem for dit åsyn med et taknemmeligt hjerte. Taknemmelig for denne rejsen, vi har gjort sammen. Taknemmelig for sandhedene, vi har opdaget. Taknemmelig for håbet, som har blivet fornyet i vore hjerter. Du kender hver situation, som tynger vores sjæl i dette øjeblikket. Du kender hver bekymring, som tager fra os søvnen. Hver frygt, som lammer vores skridt. Hver tvivl, som hjemsøger vores tanker. Akkurat som høvedsmanden anerkendte din autoritet for 2000 år siden, anerkender også vi i dag, at du har absolut magt over alle vores omstændigheder. Ingenting af det, vi står overfor, er for stort for dig. Ingen situation er for kompleks for din visdom. Ingen afstand er for langt for din kærlighed at nå. Tilgiv os for de gangene, vi har tvildt på din omsorg. For anledningene, vi har prøvet at løse alt selv, i stedet for at stole på din ledelse. For øjeblikkene, vi har ladt angsten stjæle vor fred, og glemt, at du har kontrol over alle ting. Styrk vor tro, Herre. Hjælp os at stole selv, når vi ikke ser, og hvile selv, når omstændighederne er urovækkende, og bevare håbet selv, når alt ser ud til at rase sammen rundt os. Må vor tillid til dig være som høvedsmandens, enkel, genuin og urokkelig. Vi beder for alle, som står over for sygdommer, som udfordrer medicinske ressourcer. Må dit helbredende ord nå hver krop, som trænger genoprettelse. For alle, som kæmper mod økonomiske kriser, som virker uløselige. Må din forsørgelse manifestere sig på overraskende og rigelige måder. For alle, som gråter over brudte relationer. Må din kærlighed bringe helbredelse og forsoning, da det virkede umuligt. Vi beder for dem, som føler sig fjerne fra dig.
for dem som bærer på skyld og skam, for dem som har mistet håbet. Må dette budskabet være en påmindelse om, at ingenting kan skille os fra din kærlighed. Må din nåde nå de mørkeste stederne i menneskesjælen og bringe lys der det er mørke, fred der det er uro, glæde der det er sorg. Må vi forlade dette øjeblikket forvandlet af vidsheden om, at du arbejder for os, selv når vi ikke ser det. Må vor tro blive smitsom og inspirere andre til også at stole på dig. Må vores liv være et levende vidnesbyrd om, at det er værd at tro på umulighedens Gud. Og nå, far, overgiver vi i dine hænder alt, som ligger uden for vor evne til at løse. Vi stoler på, at du vil gøre uendelig mye mere end alt, vi beder om eller tænker. Vi hviler i vidsheden om, at din kærlighed aldrig svigter, din trofasthed aldrig vakler, din magt aldrig møder uoverstigelige hindringer. I Jesu navn, som har al magt i himmel og på jord, beder vi. Amen. Kære ven, mens du fortsætter din daglige rejse herfra, tag med dig vidsheden om, at du ikke vandrer alene. Den samme Gud, som overraskede høvedsmanden med et mirakel, som overgik alle hans forventninger, vandrer ved din side nå. Han ser hvert skridt du tager, kender hver udfordring du møder, og har forberedt løsninger, som går ud over alt du kan forestille dig. Når frygten prøver at hviske løgner om din fremtid, husk Jesu absolute autoritet over enhver situation. Når angsten prøver at stjæle din fred, hvil i vidsheden om, at han har suveræn kontrol over dit liv. Når tvivlen prøver at ryste din tro, husk at din tillid til Gud, uanset hvor liten den måtte virke, har kraft til at bevæge skaberens hjerte. Du er dybt elsket, fuldstændig tjent, evigt taget vare på. Og ingenting, absolut ingenting, kan ændre denne fundamentale sandheden om, hvem du er i Guds øjne. Må freden, som overgår al forstand, bevare dit hjerte og dine tanker. Må håbet, som ikke skuffer, fylde din sjæl med positive forventninger. Må kærligheden, som aldrig svigter, være din kilde til styrke i hver ny dag. Gå i fred, i vidshed om, at miraklenes Gud fortsætter at skrive ekstraordinære historier i livene til dem, som stoler på hans uendelige kærlighed og hans absolute autoritet.